Tristan versus Nikolaj. Vi skal se, hvem der kan flest moves med Diablo. Skal lige i gang her. Vi kører stadig. Skal I bare se Nikolaj lige med, han er jo... der. Hov, det kan ske. Skal vi se Nikolaj nu? Ja. Jeg ved godt, du har mange flere tricks i ærmet, men så er det Nikolajs tur. Og så er det Nikolajs tur. Han er også noget. Pæk om ryggen, yes. Laura, hjælp til. Ej, to på. Ja, der kommer jeg over på den anden side. Nu kløder den ind. Kan du få, at vi kløder ind? Det er også med i trikset. Det er med i trikset. Tak for det, Nikolaj. Det er med i trikset. Ja, nå, det var en del af...